Hvad så YouTube? I dag så spiller vi inde på MC Games, og vi har mig selv med. Vi ved hvad vi skal i YouTube. Nej, det ved I nok ikke. Men altså, vi er inde på mappet par, og vi har endelig fået en pack på. Det var mega dejligt. Vi skal bare have et sværd i kisten, så vi kan. Fuck, en dårlig kiste, mand. Med æbler, det er også fint nok. Sådan der. En kiste lige der. Sort. Så fik vi noget af det. Hey, derovre. Bum. Men ja, YouTube, seriøst ikke noget svært. Bum. Okay. Det burde være, at der var en kiste. Fuck. Svær. Yes, sir. Se, den er også meget fed, den her, men jeg vil hellere. Jeg PvP'er mere med svag. Jeg skal bare lige tjekke for en sikkerhedsspil. Det er godt. Vi er ret jeg PvP'er ikke så meget med X, men altså det er fint nok. Og jeg har også lige joinet en SMP. Jeg kan ikke huske hvad SMP'en hedder, det kan jeg virkelig ikke huske. Jeg har ikke rigtig været derinde sådan særlig meget, men ja. Sådan der. Måske er der nogen inde i midten. Vi er ikke så mange tilbage. Der er vist ikke nogen, der kender det her map særlig godt. Jeg vidste det. Og den næste Survival Games video, jeg laver, der bliver det No Armor Challenge. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet, det er derfor jeg vil prøve det næste gang. Den kiste er nok taget. Lol. Fuck, de er dårlige herinde, så der er kisterne. Skal lige smide noget. Bum. Hvad fuck? Nej, hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der her? Så er vi tilbage. Well, like an charming table is born. No. Det er vist ikke. Ah, fuck.
Ah, shit. Vi prøver bare. Elite. Hvor fuck er han nu? Men så kan jeg video. Fedt stoppe. Okay, så der kommer deathmatch lige om lidt. Så vi ser. Nej, vi optager bare indtil. Rigtig nice pack. Jeg synes, I skulle gå ind og installere den lige når videoen er færdig. Jeg tror stadig, jeg kan nå fight med ham der. Up. Shit. Shit, nej, lag. Jeg lagger fucking meget lige. GG. Men vi fik sgu nogle headset for mig alligevel. Vi går bare i gang nu. Vi går bare i gang nu. Så ja. Fuck, nej. Fuck af. Jeg tror... Ja, jeg dør nu. GG noob. Wow. Ja. Men vi ses YouTube. Hej, det blev så alt for den video. Håber I ville kunne lide den her. Ses.